Morten Jacobsen. Det er mig. Det er dig. Kom du med mig. Jeg hedder Leo, jeg er sygeplejerske. Goddag. Jeg er en gennemgående positiv person. Men tro mig, der er også dage, hvor det overhovedet ikke er sjovt at arbejde sammen med Leo, hvor han bare er skidesur og ikke til at have mere at gøre. Du er faldet og har fået en flænge i øjenbrynene. Ja, det kan man da vist godt sige. Jeg kan godt tænke mig, at du lader ned. Han er faldet og bløder voldsomt fra sit øjenbryn. Jeg vasker det bare med helt almindelig vand. Men det sviger. Ja, lige på. Okay. Jeg har prøvet det, der er. Du har prøvet det, der var værre. Kan jeg komme ned og høre dårligt til mig bagefter? Ja. Vi når det nok. Der er jo opvarmning først, ikke? Det er dødsmetal. Miljøet omkring dødsmetalmusik, det er jo nogle lidt hårde gutter. I hvert fald sådan set fra mit synspunkt. En gut, som kan tage en del. Du er der kommet noget af sted. Jeg er totalt lavet rullefald. Du har lavet et rullefald. Mm-hmm. Det virker lidt som om, du holdt op med at rulle, og så bare skrabede på et tidspunkt, fordi du har der nogle... Han lavede fint op rullefald. Det var der ikke noget problemer i. Problemet var, at han kom op, og han er fortorvet, og så smagte jeg ned i asfalten. Det kan han. Ja. Jeg hedder Karen, jeg er læge her. Morgen. Hvad har du lavet, Morten? Ja. Jeg har lavet rullefald. Ja. Og så er jeg bare... I hvad anledning har du lavet det? Ja. Det er bare sådan, du ved, åndssvagt. Som Så gik det ikke helt som planlagt? Nej, ikke helt som det plejer. Han har været fuld, og han fester igennem, og jeg tror, det er nogle typer, som fester igennem hardcore. Har du kastet op, svimmelhed, hovedpine? Nej. Altså, du skal passe lidt på, om du har fået hjernerystelse ved det, du har lavet. Det kunne være en god idé, hvis der var nogen til at kigge efter dig resten af døgnet. Ja, men jeg går ud og drikke nu her. Det synes jeg bestemt ikke, du skal. Det er vigtigt, tror jeg, for ham at bevare kontrollen over det her. Så vi skal ikke sådan pylde om ham. Bare komme i sving. Du skal ikke drikke alkohol i dag. Du Du skal have nogen, der kan være sammen med dig til i morgen tidlig. Han har knaldet sit hoved i jorden ret betragteligt, så der er en stor sandsynlighed for, at han har en hjernerystelse. Jamen, jeg kan godt til og så ser jeg koncert, men så ikke drikke alligevel. Altså nu er det jo ikke den mest stille koncert, du agter at tage til. Hvad er det for en koncert? Det er dårligst af mig. Og det sagde på mange måder heller ikke mig noget, men det er dødsmetal. Ja. Nemlig. Så det er heller ikke sådan noget med at sidde stille ved bordet? Jeg kan sagtens sidde stille. Og hvis du finder bord, Det vil jeg ikke anbefale dig, hvis du spørger min mening. Men Så skal du holde ædru, og så skal du have nogle ædru folk omkring dig til at holde øje med, at du ikke får det dårligt. Kælde ædru. Ja. Næsten. Vi lægger noget lim i det, ikke også? Det fungerer lidt som en kunstig sårskorpe, så den falder af sig selv. Går du hårdt til den? Ja, det gør jeg engang. En gang imellem? Mm-hmm. Ja. Husk at passe på dig selv også. Ja. Ja. Nu lød jeg sådan rigtig moragtig. Jeg har den her, hvor der står, at du er blevet limet, og der er lukket med plasterstrips. Og den her, det er hjernerystelse. Og det er den der med ikke at gå i byen i aften. Jamen, det gør jeg sgu alligevel. Altså. Ja, men vi er nødt til at sige, at vi har frarådet det på det kraftigste. Du kan ende op med en kronisk hovedpine. Ja, det kommer bare igen. Altså. Vi har fortalt ham, hvad det drejer sig om, og vi har fortalt hans venner, hvad det er, det kan betyde. Og så er han jo et voksen menneske, så han må jo selv tage beslutningen. Du skal også helst undgå alkohol. Så hvis du går i byen, så drop alkoholet i det mindste, ikke også? Ja, okay. Du siger, ja, gør du. Og så går du ned og går i byen og drikker. Jeg skal ikke holde ham. Prøv på. Kan du have det godt? Holde ham i ørerne. Ja, ikke også? Hej. Det er godt, det er nu kan. Problemet er jo, at han stryger lige ned i byen til koncert. Dødsmetal, headbanging, masser af øl og fest. Og så kan man jo kun håbe, at der ikke sker noget ved det.